Kan jij je gewogen nog? Nee, laat zien, go, ooit net. Waarvoor er zo stil? Om zo tijd. Wist er een te? Wat meen je dan? Wist er een dat toen jij... Oh, Martin. Toen zei hem te... Han vidste det. Det var derfor, han kaldte på mig. Jeg fryser sådan varme. Jeg hører endnu hans stemme. Far. Far. Martin. Martin. Er det over ham, du græder? Over mig? Det er over mig selv. Hvorfor? Gud givet, jeg var død. Alting. Alting er forbi. Nej, Martin. Først nu begynder det. Ikke for mig. For os. Hvorfor skulle han dø? Jeg tror, han døde for vores skyld. Anne. Jeg er bange for dig. Jeg er bange for den, jeg elsker. Går du? Ja. Har du slet ikke tanke for mig? Nu er jeg kun tanke for ham. Martin!